frem til den her video. Vi har lige cyklet en lille tur op til skolen. Så cyklede vi lige nogle runder rundt om vores legeplads her i skolen. Og multibanen og det, som vi har. Og så gik vi så lige ind i børnehaven og gyngede. Og lavede det der. Ej, jeg er stille på at cykle. Og nu skal du ikke gynge højere, ven. Og nu rammer mig og Rosa så lige det. Nej. Du må ikke ramme hinanden, Mone. Nej, jeg prøver det der. Altså, nu gynger vi bare lige op. Mig og Rosa, vi rammer næsten i hinanden nogle gange. Det er der, vi hinanden. Og jeg prøver bare at holde op med at røre din lille mor. Hele tiden. Det er så sjovt at gynge. Og den der russebane derovre, som I ser. Og den der russebane. Den kan jeg hoppe med den øverste, vil jeg se bagefter. Det kan vi lige vise jer nu. Vi prøver lige at stå skille. Nu skal vi vise jer rushebanen, hvor vild den overhovedet. Skal du med Mona op på rushe? Den ser ud. Den er faktisk så vild, men den ser ud. Nej, ikke min. Så skal vi op på rushebanen. Og mor tager på min kasse. Vi skal lige finde en vej op. Og der, det er sådan lidt svært. Det er sådan en svær vej her at komme op og tænke. Der ser jeg sygt lidt nemt ud, men det er det faktisk ikke. Det er nemt. Og se. Så kan I se det her. Det er altså intet. Det er faktisk endnu vildere, end den ser ud til at være. Jeg rammer jorden. Mor, vil du lige flytte den der dåse? Ja, det vil jeg gerne. Så kan jeg rushe. Vise jer, hvor vildt den overhovedet faktisk er. Den er ikke vildt, end den ser ud. Men det prøver, hvis man har sygt lande. Det er vildt. Den er faktisk sådan. Hej, så kunne I lige tage med. Jeg håber, I synes, det var sjovt i det.